Hej. Hej. Vi er på vej til Sverige. Stockholm. Ja. Der skal vi være et par dage. Nej. Vi skal til Kina. Og hvor er det så, vi skal? Skal vi til Korea? Der. Til Seoul. Nordkorea. Ja, dejligt. Vi skal ned og møde Kim Jong-un. Ja. Den flotte mand. Ja. Der skete det, at der kom lige nogle koreanske politimænd og sagde, at vi ikke måtte ryge her. Ja. Så, Vi har ikke engang været i Sydkorea i en time, og vi er allerede blevet stoppet af politiet. og vi har fået sådan en kort, hvor der står, at hvis vi gør noget, vi ikke må, så får vi 5 års fængsel. Ja. Yes. Så vi ses nok ikke. Nej. Vi ses om 5 år. Nu her, vi skal have mad. Vi skal ikke videre, vi skal hjem. Nej, vi skal ikke hjem, vi skal videre. Hvad er klokken? Altså, Den er 7. lokal tid. Klokken er 7 I Korea. i Korea. 7 om morgenen. 7 om morgenen. Hvad er den i? Okay, så den er 12 i Danmark. 12 i Danmark. Det er Frida. I got a thing to tell you, and this is my confession. Phantom, Sachi. Do me a favor, could you be mine? This ain't no question, that banana. Hey, pretty young thing, 넌 내 거야. 어디든 가봐, 평생 함께이고파. 처음 탔을 때보다 많이 가까워지단 걸 아니 girl. 스티븐 호키스처럼 연구해 사랑에 대한 모든 것. Not too much 너의 bold touch 우주보다 멋진 너내 심장은 무중력 상태 곧 터질 것 같아. 일시도 나를 막을 순 없어 너 주위 초려방 하늘 아주 원하지만 사랑하니까 너 아는 사람들이 너무 많아. 어장관리 그만해 걔네들보다 더 잘해줄게. Show me the money 말고 show me the truth in your heart. Do me a favor, could you be mine? This ain't no question, 대답은 하나. Hey pretty young thing,
넌 내 거야 okay. 어디든 가 너와 평생 함께 이고파 내게 확신을 줘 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 네 대답은 내게 확신을 줘 내게 확신을 줘 내게 확신을 줘 내게 확신을 줘 너의 확신을 줘 너 내게 다가와 물었어 무엇을 원해 나 했어 대답 그래 너를 원해 You say 넌 사랑받는 일을 해 그래서 받는 것에 익숙해 Hej. Hej. Hjemløs. Ja, vi har også været illegale flygtninge i dag. Og flygtninge. Ja, det var nogle dage siden. Ja. Så på den her tur har vi været turister, flygtninge, illegale indvandrere, og nu er vi hjemløse. Vi er også rejsende. Ja, super godt. Ja. Vi er blevet smidt ud af vores hostel. Ja. Ikke så smart. Nej, ikke fordi vi har gjort noget, vi ikke måtte. Nej. Eller som de havde Nej. sagt. Altså, vi er ikke blevet smidt væk af politiet ligesom første dag. Ej, vi blev heller ikke smidt væk. Vi havde bare ikke lige booket den ekstra nat, vi skulle have gjort. Nej. Så Jeg var overbooket. ja, det var sgu ikke så godt. Vi skal finde et nyt sted at bo. Nu venter vi bare. Ja. Vi sidder her og har det rigtig varmt. Ja, fordi der er 30 grader udenfor, det føles som 40. Og vi foretrækker vand for, hvor der er condition. Så vi har det ret hårdt, ret varmt. Ja. Det er lidt sjovt. Det er lidt Hjemløse i Korea. Det går godt for os. Ja. Så, ja. Men i morgen skal vi på workcamp. Ja, i morgen skal vi bo i Ja, tempel. der skal vi arbejde for Buddha. Ja, vi bliver munke i morgen. Så hej fra munkene. Ja. Vi er hjemløse. Hej. Så er vi ikke hjemløse længere. Nej, nu har vi fundet et rigtig dejligt sted. Og skide god udsigt. Ja. Hvor vi er i verden. Vi er på en hyggelig lille tagtur. Og vi har rødvin og indisk mad. Godt nok i... Welcome to our crib. Så der skal altid have skoene af, når man skal. Ja, det er meget vigtigt. I Buddhaland, så skal vi stå og kigge. Så sådan der. Så nu er man gå ind. Jamen her, der har vi så vores stue. Og vores køkken. Ja, køkken, alrum, soveværelse. Vores senge. Det er det her. Det er ikke en seng. Det er en et tæppe. Det er... Det sover vi på om natten. Det er rigtig dejligt. Nej. Men vender sig til det, synes jeg. Ja, Det er okay nu. så har vi tørstativ. Badeværelse. Ja. My shoes are nice and you can ask my jogging noja. Copy her journal, yo, you're and I'll pump you in on yoja. Buy me the machines I need to gower in my yoja. Good and bad, some in the yoja. I'm a sour head, my Jenny Nona cut the sour uncle sour head. Coffee she evil, Johnny wash it, yeah you sour head. Buy me all the shit, Johnny get your bottle shower head, get your bottle head. I will never, I could've gone, can borrow dough.
Chicago girl， 我扮刚刚 style，